han førte apparatet hen til min tissemand, og efter en 2-3 minutter, så spurgte jeg ham, hvornår begynder du? Så sagde han, jeg har været i gang længe. Jeg havde intet mærket. Intet. Nå. Det tog vel en 20-25 minutter. Ja, så kom jeg tilbage ugen efter. Og efter 3 behandlinger, så var jeg ikke i tvivl om, at det, jeg havde valgt, var rigtigt.